Hvad? Hvad? Så lad da være at lave den så dum, for fanden. Nå ja. Ja, jamen hvorfor fanden er der ikke bare en mand til den gamle? Den er jo ikke blevet hacket eller noget, ja. Jeg kender det godt. Jeg har også, jeg har 4-5 koder, jeg skifter imellem, ikke? Og hold kæft, hvor kan det være adressen, der går og givet ind. Fandt du den? Nice, nice. Yep.
Jeg ved sgu ikke lige, jeg ved sgu ikke helt. Der er faktisk godt vejr der for en gang skyld. I forhold til i går i hvert fald. Nej. Ah, det var rigtigt, den der. Ja, det kan det hurtigt blive. Går den lige i skærmen, eller hvad? Hvad er det der? Er det noget mørkt noget, du har sat for? Ja, så er nok derfor. Jamen, er der ikke et stykke pap, du lige kan skære til, eller en gammel flyttekasse, så kan du lige skære ud og sætte op. Du kan ikke høre musik, vel? Okay. Det er vildt nok, den justerer ned lyden, når jeg snakker. Ja, det er fandme fedt. Lige snart du siger noget, så går det ned i lyd. Det er fedt. Velkommen tilbage. Jo, tak. Hold nu kæft. Det lyder helt hårdt. Jeg er sgu over. Ja. Nej, det er fordi, jeg skulle over i starten livs, når regn var i t-shirt med sådan en masse stole. Nå, okay. Det bliver sgu så lidt.
Hvem har vi mere med? Det er det samme som før. Jeg skrev lige lidt med en skrift. Hvad fanden er der nogen, der har optaget det, jeg siger? Hvad? Det er fordi, jeg kan høre mig selv for det, jeg har sagt. Hvad? Nej, er det derfor? Nå. Hvad? Jeg tænkte også, at det var da... Ej, hold nu. Jeg snakker lige med... Skrev lige med en skristen over Skype, der... Ja? Han er med på noget game i aften også. Ja, det lyder da godt. Hvad er det for noget game? Battlefield eller et eller andet... Ja, jamen det bliver da spændende. Jeg synes, det tager sgu da at lukke den hjemmeside ned for fanden. Åh, altså. Ja, ja. Det var bedre. Jeg kan godt forstå, det bliver... Det er også sygt, det er langt delay, du har på, mand. Det er helt vildt. Ja, det er så. Det er sådan helt, når jeg snakker, så går der været et 10 sekunder næsten, ja. Det er helt vildt. Jamen, jeg er helt vildt, fordi jeg sådan noget muligt, han snakker til mig, så siger han det samme igen 2 sekunder efter. Jeg svarer, nej, lad være. Altså, jeg kunne slet ikke mange. Og så når jeg svarede på én ting, så kom... Altså, det passer lige med, at når jeg stiller et nyt spørgsmål, så kom svaret på det forrige, og så tænkte jeg, svarer han nu lige på det, at jeg spurgte ham om, eller var det den tidligere svar? Ikke? Og jeg tænkte, ah... Hul i hovedet. Ah, men altså, jeg er sundt. Jeg er ikke, jeg er også overvejet begyndt at spille Diablo. Mulle, det tror jeg så også, du skal overveje. Mm. Ja, jamen jeg har spillet de to andre, men der kan jeg helt vildt godt lide historien i spillet. Men jeg har bare hørt historien i træen, den er ikke så fantastisk. Men spillet skulle så vist være rimelig okay. Jeg er godt, men det skulle vist også være rimelig let at komme op mod Diablo, der har jeg hørt noget. Ja. Og men det der med, at man vil vist, altså, når du har noget der max level der, så er du vist rimelig OP. Ja. Det er rimelig galt. Det er noget med, du kan nærmest ikke dø. Altså, det kan man selvfølgelig godt. Men altså, man skal enten gøre noget forkert, eller også er det fordi, man har overdrevet på, hvad man tror, man kan klare. Ja. Ja, yeah. Det ved men det tror jeg nok kunne være noget flammel. Det minder da meget om RuneScape. Det kan da være. Altså, det er da ikke sådan. Hvad vil du sige til det, Jesper? Nu er det ikke også det, men altså ikke sådan totalt, selvfølgelig. Der er selvfølgelig noget forskel. Men altså... Ja. Ja, det er det godt nok. Altså, det er også sådan, at man kan gå rundt og dræbe monster og dræbe dem i store grupper. Ja. Det er også sådan, at man... Nej, der er da ikke dungeon i... Ja, skulle jeg sige det, eller ikke? Men... Ja, ellers så mener jeg det sgu meget. Jeg har også holdt op med at spille WoW igen.
jeg synes bare, det tager kraftigt så meget tid. Det er selvfølgelig min egen skyld, jeg kan bare lade mig bruge så meget tid på det. Men altså, ja. Åh kæft, man, jeg fandt i nogle af de der gamle billeder af mig selv der. Så nu har man siddet og fået det rigtig dårligt. Nå. Nå. Dumme. Er I med på sådan et spil der, vi havde i går? Det er jo næsten lige før, ja. Kan vi ikke bare tage os tre mod tre andre? Jo, det måtte vi jo kunne. Men jeg tror ikke, der er nogen af os, der gider at være med i en computer. Hvad? Du mener, så er det os, der har et problem. Ej, det er så meget mærkeligt. Det er jo slet ikke det, navnet indikerer. Nej, nu kommer jeg fandme level 80 i mining, mand. Nå, du sidder rent faktisk og spiller RuneScape. Ja. Ja, okay. Åh, ja. Så er den, mand. Åh, ja. Men er I frisk på det, eller skal jeg bare starte et andet spil? Jo, jeg vil godt frisk på det. Jeg skal bare lige samle de sidste sten her, så er jeg klar. Det er i orden. Jeg er bare lige rart nok at vide, inden jeg starter et eller andet. Så kan man jo ikke bare sådan stoppe igen lige pludselig. Ej, det... Vi skal have en bad med masser af vand. Ja, det er du helt vildt med det vand der. Jamen altså, prøv at, skal vi ikke prøve? Jeg tænkte, det kunne være helt vildt sjovt, hvis vi var os tre sammen. Hvis der er en bane med masser af vand, på en eller anden måde, prøve at skabe en eller anden form for... Altså, prøve at bygge byerne sammen-agtigt. Ja. Jeg ved godt, det ikke behøver at være sådan totalt klods op af hinanden, men altså så tæt på, at der ikke er længere... Altså, man starter selvfølgelig i sin hovedby, det er jo klart nok. Men når man så stiger op med levelerne, så bygger hovedbyen længere ind mod land. Ja. Fordi vi kan jo godt flytte, vores hovedby. Jo. Så er det bare, den der moderbygning, det er bare at bygge den så langt ud til kanten af din grænse, som du kan jo. Ja, det er for at sige, det går fedt nok, fordi hvis man ikke er ret langt til hinanden forsvarsmæssigt, så bliver det eddermemmesvær. Men omvendt for de andre atomvåben, så er det selvfølgelig også noget røv, for så er man lettere at slå ihjel. Ja. Det er så selvfølgelig ulempen ved det. Så er man selvfølgelig lidt rimelig hurtigt, men ja. Men igen, det er så tæt på, hvis det heller ikke kan være. Men jeg tænkte, det kunne bare være fint, fordi så kan man lidt at forsvare. Så kan det også være, at man kunne gøre, at nogen det bliver måske mere noget produktion. Hvor andre det bliver noget her at bygge. Sådan at den, der producerer, kan bare sende materiale ud til alle de andre. Ja, det er det. Men altså, ja. Det var da et godt bud. Ja, det tænkte jeg lidt. Hold nu kæft. Så kommer du sgu ikke ret langt. Det er eneste egne mig. Hvad det hedder? Så åbner jeg lige spillet her. Oh.
Ej, jeg får sådan en energidrik. Jeg har ikke mere herhjemme. Ja, og jeg hopper på den vogn igen. Igen. Der har der været en pause. Ja. Nå, okay. Så har en af jer holdt en pause. Jeg har holdt en pause med det også. Jeg har jo godt mærket mavesæk. Det må ved at være sådan lidt provokeret til sidst. Jamen også fordi, at det problem ved at drikke så meget energidrik, helt ærligt, man glemmer faktisk at drikke vand. Det gør man. Fordi man hele tiden får den der fornemmelse af, at man egentlig har drukket noget. Eller det har man jo så sjovt nok også, men altså, det dækker bare lidt for... Ved hovedet for vand. Jeg har begyndt at have sådan en regel om, at jeg skal gerne have en 1 liters vandflaske ved bord. Jeg får huske at drikke noget vand. Ja, lige præcis. For jeg drukker den 1 liter, så er jeg jo ikke... Altså, jeg skal selvfølgelig have lidt mere, men så er jeg da ikke helt galt på den. Altså Jesper, er du klar på sådan en slags game der, eller hvad? Jamen lad os da gøre noget sjovt. Altså vi bliver jo ikke bedre af ingenting. Jeg tror, at vi vil også have meget godt af at kæmpe mod nogen, vi ikke snakker med. Ja, det kunne også være godt bud. Altså, og det må bare fordi vi kæmper på vores måde, og den har vi sådan lidt luret på hinanden, hvordan den egentlig fungerer. Ja. Jeg tror egentlig også, det er meget sjovt egentlig sådan lidt at... Ja, bare se, hvordan andre spiller. Det kan godt være, at vi taber, så lærer man noget. Så finder man ud af, vores måde, den er måske ikke så skide god, eller... Et eller andet. Et eller andet fun. Ja. Ja. Det er over hukke prank med dejle. Ah, og bor vi bag en. Ej. Det er stak helt af, den er der. Vi siger bare til, are you ready? Ja, in the game. Or in the menu. Det er sjovt, jeg lærer noget hver eneste gang, jeg spiller det her spil. Det var det underligt. Hvem laver gamet? Det var godt nok underligt, Daniel. Nå, nej, ja. Det er godt, det ikke er mærkeligt, men altså... Jamen, altså, tror det eller ej, Jesper, det er sgu ikke alle, der er erfaren noget, hver eneste gang, de spiller. Altså, der er mange, de gør bare det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Fordi det der med at bryde cirklen, det ligesom er lidt halvfarligagtigt. Ja. Men jo, jeg synes, det er da meget. Hvem laver gamet? Jamen, nå, undskyld. Det kan jeg gøre, tror I er mere erfaring, end jeg har. Men det bliver begrænset, så svært det kan være. Hold kæft, man kan stream Rise of Nations ind i på Twitch, det vidste jeg kraftedeme ikke. Det skal vi da prøve. Og jeg bliver gode til det. Skal jeg lave spillet, eller laver du det, Jesper? Men jeg ved ikke, hvordan man gør sådan, at der er andre, der kan deltage end os. Så er det bare Jesper, der lige køber den op, så. Ja. Men har en idé om, altså nu spørger jeg rent nysgerrighed, hvor lang tid tager det, hvis man vil have andre til at spille med? Det kan tage, det ved jeg ikke, så kommer man på at aktive det lige, jo. Det er bare fordi, jeg synes det er aldrig rigtigt sådan, der er tonsvis op i det der game browser. Nej. Nå, vi skal lave en crate, og vi skal være 6 inde, selvfølgelig. Og den hedder, hvad skal vi kalde den? Den hedder... Den hedder Moxie Twitch. Et eller andet. Jamen det hedder den, Moxie Twitch.
Microsoft Tree. Og så når I kommer ind, så kan I lige så godt sætte den til 1 med det samme. Ja. Vi sætter den til random C. Jeg prøver en ny fashion den her gang her. Ja, sådan. Jeg tror bare, jeg vil have random. Der er allerede en, der er kommet ind. Fantastisk. Vi mangler bare lige 2 mere. Der er en, der kigger med ind på Twitch. Det er hyggeligt. Velkommen til. Ja, velkommen. Velkommen! Toilet Snake. Oh, hvorfor er mine muligheder for... Nå, det er derfor. Det er min egen skyld. Hvad siger er, han? Er alle bare random, eller hvad? Jeg har i hvert fald taget random. Du kom ja, der en til? Ja, vi er en mere. En fucking mere. Så rykker vi sassaneme. One more. Ja. Yeah. Yeah. Det bliver sat med sket, det her. For the small ones. US3? Nej, de kan få en computer så. Ja. Prøv at spørge om det er okay, eller? De siger yes, yes. Go! Go! Cool, cool! Oh my god! We are fucking beginning! Det er Conquest igen. Yes, yes. I am coming, girls! I'm coming! Ej, jeg er tysker! Yes! Jeg kunne faktisk godt misforstås, det der. Sådan! Det har jeg ikke lige tænkt på. Whoop fucking whoop! Jeg tror, jeg er kines, og... I'm the Chinese people! Hello! Ja, det er godt, da. Hej! Hej! Åh, hvem er det, der er lille her? Det er det enkelt. Vi ligger lige klods op af hinanden. Åh, ja. Oh, nice, nice. Ja, virkelig. Virkelig closed. Okay, det her det er... Åh, Chinese, de er fede, mand. De bygger instantly på deres arbejder. Oh my. Fucking god! Der er en, der huster proster i mik. Det er dænk. Åh, undskyld. Så for satan! Hvad skal du sige? Der er et eller andet med de tyskere her. Hvad? Der er bare et eller andet med de tyskere her, jeg godt kan lide. Jeg kan allerede bygge den, der giver... Jeg kan allerede bygge en smelter. Nej! London ligger rigtig tæt på. Jeg tror det er Daniel. Ja. Ja, der. Nej, det ligger tæt på Mulle. Er Mulle ikke blå? Jo, jeg er blå. Ja, men hvad med den tyrkiske farve? Tyrkis? Det er en af de andre. Ja, præcis. Det er også det, jeg mener. Jeg ligger bare langt væk fra det hele. Ja, du ligger et godt stykke op i... Jeg prøver at rykke min grænse ind til dig. Eller tættere på dig i hvert fald. Ja, jeg skal lige først finde ud af, hvordan verden den ser ud omkring os her, tror jeg. Ja, det er ikke det. Jeg har taget random C, så jeg har ingen anelse. Du hvad? Jeg har taget en random. Ja. Jeg har ingen anelse om, hvordan skidtet det ser ud.
Og det er rigtigt, det er det, det kræver. Vi må nok hellere bygge nogle soldater med det samme her. Ja, det lyder faktisk rigtig godt. Det lyder som plan, synes jeg. Jamen, jeg er sgu i level 2, mand. Det gør det. Jeg er snart på vej i level 2. Det var jeg ikke længe. Jeg skal bare lige have 250 æbler. Jamen, jeg bygger lidt forkert til at starte med, men det betyder ikke så meget. Det er en bitte vandpyt, jeg har. Jeg gad godt vide, hvor stor den er. Vandpyt? Når det gælder mig, så skal det være et ocean, før det er noget, der tæller. Ja, det skal bare have noget water, det kan jeg ikke. Det skal være et halvt hav, så. Ja. Hold kæft, man. Jeg lægger solidt plant op af grøn. Og jeg skal også til at bygge nogle kriger nu. Ja, det er en god idé i hvert fald. Det bliver sgu nødt til. Hvad sagde den, Daniel? Hvad bygger byggen lige der? Ja. For helvede! Vi skal bare totalt have... Jamen, i cirka der, hvor du bygger den bygning, der. Altså, det jeg tænkte lidt med, det var sådan at se, at jeg vil gøre det til min hovedby. Ja, for det her, det bliver min hovedby. Og så tænkte jeg lidt, at så var vi tættere på at støtte hinanden. Ja, lige præcis. Det er orden. Så bliver det din hovedby, det der. Ja. Det regner jeg med. Ja, så er jeg på vej til 2 nu. Stiller vi sgu der. Det er også. Så er der allerede angreb på mig. Det gik satme stærkt. Hvad er det kæft? I fandme ikke kede af det. Nej. Ja, det er lige, vi skal bare blive kriger med det samme. De håndplukker mig sgu da med det lort her. Hvem er? Det er Brontofus. Kill this fucking shit! Men det er heller ikke nemt vel, fordi man skal nå at have ressourcer. Ja, præcis. Har vi stenbrud i stedet med? Det har vi derovre. Ja, det tror jeg, det ikke der er jo også her. Og der er også lige ved at lægge satan i. Jamen kan du ikke gøre det samme sted? Det er det, jeg faktisk ikke tror, jeg kan. Prøv. Ellers så har jeg en længere ned, du må få. Jeg skal lige udvide min Ja. Jeg tror, det hedder bueskytter, sådan lige pt. Det kunne godt tænkes. Jamen, hvis det er det, du føler for, så synes jeg, Ja, det tror jeg, fordi jeg bliver fandme af. Ej, jeg er også lige oppe af gul. Jeg har ikke en chance. Ej, okay, det er sgu da lidt uheldigt, Jesper. Hvor man da sådan nok er lidt indrømme. Hvordan var det, man flytter hovedby? Hvordan er det, man gør det? Jamen, du bygger bare alle tingene ved din nye by. Nå, man kan ikke flytte det, så det hedder det der. Nej, du bygger bare alle de ting, som der er normalt ved en hovedbygning, nå. Okay. Jeg mener bare, at man kunne omdøbe dem, så de... Nå, skift vi dør lige meget. Daniel, hvis der er, vi er rigtig kvik, så skal vi spærre gul ind. Ja, 2 sekunder, Esbjerg, jeg snart prøver at hjælpe dig. Det er fordi, jeg lige vil prøve at få noget produktion i gang herovre. Nå, ja. Det kan være lige i tanke om, det er sgu at spærre dem ind, så de ikke kan gøre noget. Og kæft, man. Kineserne, de er så... Lige nu, der er sådan, at det er, fordi jeg har ikke så mange ressourcer til at bygge tonsvis af mænd. Men det der med, at man har indstand med, med bygger, det er faktisk rimelig OP i starten også. Ja. Okay. Jeg har vundet nogle nye sten.
helvede. Nu bygger jeg også noget her. No, no fucking way. Hvad så? Lige mens jeg er ved at bygge, så angriber de kraftet med en hovedby. Min? Nej, min. Nå. Jamen, det er de men helt op og kører. Ej, holy fuck. Så lige han når op, det er min Ej, nu holder det kraftedeme. Jeg kan ikke gøre... Men jeg kan ikke gøre noget. Min penge, den er så lav. Jeg kan ikke engang... Jo, jeg kan nok lige købe nogle kriger. Spyd. Men jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med. Lige nu, der bliver jeg selv angrebet. Jamen, de er satme rundt. Jeg skal lige selv have styr på, at jeg ikke selv dør imens. Fuck, og død da. Kan man flytte den der hovedby, eller biblioteket, den hvor jeg opgraderer tingene? Ja, det er den første inde i det der byggeri, der er, der kan bygge den. Nu skal se, hvem der er computeren. Det er dem, okay. Så derfor de ikke angriber ligesom de andre. Han døde vist. Jesper, jeg... Hvad er det? Fuck, jeg er spærret ind. 2 sekunder. Prøv lige at se, om jeg kan komme og hjælpe dig. Det er ikke nemt at gøre det hele på en gang, kan jeg godt fornemme på mig selv lige nu. Ej, det er lidt kringende, det der. I hvert fald så tidligt i spillet, så er det godt nok. Og fordi man kan bare ikke engang bruge, altså... Man kan ikke engang bruge tonsvis af ressourcer. Nej, jeg kan ingenting. Han har mig i sin hule hånd, har han. Hvor, altså, skal du rød, ikke? Jo. Men han angriber dig ikke lige nu, gør han det? Jo, med en lille flok. Jamen, han er kvik, han tager fra alle sider af. Mine ven, de skal simpelthen kunne hvile i løst rundt. Men han er også allerede i C3. Han er ikke dårlig ham der. Og han har brugt det mere end en gang. Det tror jeg. Så det er dengang han så, at det bare var ham og computeren og den anden, så tænkte han, det var fint. Ja, ja. Fuck da det. Ingen problem. Vi er ligesom os andre, der står og tænker, what the fuck. Det er lort det her. Jeg kommer aldrig videre. Jeg kan mærke, at han stresser helt her, fordi jeg prøver at nå det hele. Ja. Pis. Fanden den arbejder, jeg havde der. Det er det der med at lære. Vi er vant til at gøre tingene i vores tempo. Ja, men de her, de er da... Nu sker det lige pludselig med andre menneskers tempo. Ja. Okay.
Okay, jeg gør lige sådan, jeg kan... Jeg vil bygge en pyramide, der gør, at jeg kan få mere mad. Nej, hov, den der blå, der er ved at bygge. Ja, den er ved at bygge. Kan man bygge begge to, eller hvad? Det vil jeg ikke. Det har jeg ikke set. Nå, den havde jeg misset. Holy undercock and let fuck. Okay, nu begynder der lige om lidt at ske et eller andet. Fordi jeg tænkte, at vi ville få noget mere mad, så vi kunne sende nogle tropper ned til Jesper. Ja, det var også lige... Men det var bare... Det var derfor, jeg tænkte at bygge med. Ej, jeg har det kraftede, men nu har jeg det. Jeg er sgu da lige op af noget vand for satan. Og klar, hvor meget vand der er på den bane her. Ja, det var det, jeg kom i tanke om. Jeg skulle sgu da bygge op af vand. Jeg laver lige en havn nu. Ja, det har jeg lavet. Og så skal vi have masser af fisk ud, så vi kan få noget foder. Præcis. Hold kæft, hvorfor jeg ikke tænkte på det. Så bliver jeg angrebet igen. Ved du hvad, nu kraftede mig nok. Your city. Hvad? Ej, det går alt for stærkt, det der. Kæft, han er vild. Det skal han fandme have. Hold da kæft. Nej, det er skidt. Og det er ham, hvordan der angriber. Han angriber mig konstant. Jeg er ude. Hvordan fanden kan han have penge til alt det der, mand? Det gad jeg sætme også godt at vide. Det er imponerende på en eller anden pisse irriterende måde. Men lad os håbe på, at vi kan holde til late, og så nakke ham der. Og nu bliver du da godt nok lige rykket, Jesper. Ja, det er slut. Han kommer med katapult og pisser lort. Ja. Slut brudt fra min side. Og det er netop ham, der er i højeste niveau. Fy for helvede. Så skriver han farvel, idiot. Okay, det æder med flabet. Ja, det eneste jeg har, det er den lille by med havnen, og nu angriber gul mig. Farvel, Jesper, det er slut. Hold da kæft. Nå, I må klare jer selv, dreng. Ja, det er ånd. Det var da nok at love at sige, vi skal da. Hvad? Jeg nåede at spille i 16 minutter. Ej, det er så galt, at han gør det så stærkt. Og nu kommer han og angriber mig med skib også. Ja. Det er over. Nu begynder min mand at tage skade. Hvad fanden skal... Åh, det er på grund af... Nå, hvad har han? Fuck! En her! Han er på vej op til jer nu. Ja. Hvad fanden spiller han, mand? Hvad fanden er han? Han er Maja. Majaneren. Det er noget med, at de kan bygge en stær. Men når det gælder her, så kan de vist bygge sådan 24 timer i døgnet. Ja, han er på vej op nu. Om han er alt for vild, mand. Jeg tror, jeg skal til at være marianeren. Der er et eller andet med dem, åbenbart.
Fordi jeg tror helt sikkert også, at den er god. Jeg tror da ikke bare, det er majanerne, men... Nej. Men det går satme stærkt. Hold nu kæft. Jo, han er godt nok op på vej op til jer nu. Han kommer lige med hele sin besætning. Den er pænt stor, eller hvad? Ja, han er... Nu skal jeg lige give en bedre information. Nej, han stopper godt nok i lys og blå by. Men han har kanoner, hest og... Hold nu kæft. Buskytte og gevær med. Ja. Og så har blå også en bedre her. Eller lyseblå der. Og han er allerede ved, han er også ved at bygge en ordentlig heroppe. Han er ved at udvikle igen. Han er også ved at bygge en ordentlig heroppe, han ikke? Jo, det var vildt. Den, altså hans, den der spytter med nu. Ja. Den spytter heste ud, som var den printer. Ja, men det er fordi han har det der han har. Ja, det er godt nok voldsomt. Fuck, man. Der er næsten mere grønt op i lyseblå, end der er lyseblå. Det er synd, jeg ikke kan lave soldater lige så hurtigt, som jeg kan lave mænd. Prøv at se, Mulle. Han er to tider foran jer. Ja, han er helt vild, mand. Ej, det er jo helt grotesk. Han snyder. Jeg tror ikke, han gør mere. Jeg tror bare, han er god til at spille. Det kan godt være, ja. Det kan godt være, jeg råber. Ham skal vi ikke spille mod mere. Åh, gerne er vi blevet bedre, så skal vi det. Ja, så kan jeg gå med til det. Altså, vi bliver nødt til at spille mod nogen, der er bedre end os, for at rent faktisk at forstå, at det vi gør, det er helt... Mm. Hold nu kæft, men jeg lader bare, at man tager den by, der jeg ikke gider engang kæmpe for den. Kan du se, hvad jeg mener, Daniel? Nu kommer de her op og tager mine, de mand, jeg har lavet. Jamen, jeg hjælper dig med dem, jeg har. Det er, det bliver nødt til at se. Det skal filmes. Jamen, helvede, mand. Nå, er det gul, der er på vej op til os? Ja, de kommer også med kanoner og hele lortet. Jamen, seriøst, hvad sker der, mand? Vi får jo kraftigt med så meget røvfuld og røvfuld længe gange ordet for, hvad vi får. Nej. Nej, så kommer gul lige bagefter og nakker mig. Jamen, det... Ja... Det kan være det samme. Den har vi tabt. Ja. Fuck, det gik stærkt. Han er vant til online. Ja. De spiller på en helt anden måde, end vi gør. Ja. Men det er jo, altså, det er jo fedt nok, det her egentlig, fordi at... Man kan sige, nu har man jo lært... Lært, at det skal gå lidt stærkere med hæren, end det skal gå med det, vi har brugt os. Ja, og sammen med tiderne. Det vil sige, at vi skal faktisk lige finde ud af taktikken. Ja. Ja. Nå jo, vi har ikke vidst det. Hvor skulle vi vide det fra? Nej. Ej, det er helt vildt, det der. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal bygge for at forhindre ham i at gøre noget lige nu. Vi kan ikke bygge en skid, der... Nej. Det er forbi. Ja. Wow, på det, jeg ser den her, de har til sammen, mand. Mm. Det er næsten helt ydmygende et eller andet sted, ikke? De to spiller har vi. Det er sygt, altså. Nå, der er en gear op knap. Jeg skal også sige, hvorfor han sidder der. Det er bare at gå ud. Kan man godt det? Ja. Ikke shit. Okay, vi tager en til. Vi bliver lige nødt til at sende til det her. jeg skal bare lige en halv uge, hvordan man lige... Kan I ikke sidde og snakke, eller lige gå ind på en hjemmeside og læse om tingene og sådan noget? For jeg skal lige ud og have en halv smøg.
Ja, det er, den har du stoppet stream eller hvad? Nej, den kører stadigvæk. Så bare lige stop den. Nej, hey, ho, fuck, hey, ho, hey, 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 hvorfor, nej. Hvad? Sådan. Nå, men det er fordi, jeg er på vej ind i et eller andet spil, jeg ikke vil ind i.